Så er vi ankommet, og vi smed med det samme vores lange ærmetrøjer. Det er dræbende varmt her. Hvis man kigger op, kan man se, at solen er vokset en del. Jeg husker i hvert fald ikke, at den har været så enorm. Desuden har vi også satellitbilleder af et kæmpe krater her i omegnen, som blev udhulet af en meteor. Den er enorm. Alle disse unormale hændelser gav os til at tænke, at jordens undergang kan være tættere på, end vi havde troet. Det var i hvert fald godt, at vi ikke rejste længere ud i fremtiden. Men hvilke dommedagsscenarier kan udslette jorden? Altså, vi har jo set det massive hul fra en meteor, og hvem ved, der findes jo så mange flere og langt større meteorer helt ude i rummet. Vi har jo også set i tv'et flere gange, at der har været en meteor tæt på jorden. Der er jo også den teori, at solen opsluger jorden. Så vi kan se her, at solen vokser en del og er blevet meget varmere end normalt. Det er egentlig ret skræmmende. Jeg har også fået læst om en tredje mulighed, og det er ved en kæmpe eksplosion af en supernova. Det er jo også meget sandsynligt. Og det er kun nogle få og mest sandsynlige teorier, og der er så mange muligheder, jeg ikke engang gider at tænke på. Jeg er så enig, Mathias. Lige meget hvad, er jeg sikker på, at vi ikke gider at opleve dem. Jeg har det fint i gode, gamle og kolde Danmark. Det har været sådan noget af en rejse, men vi vil hellere se at komme hjem. Jeg opdagede, at jeg er blevet meget solbrændt, og jeg ved ikke helt, hvordan min mor, eller jeg skal forklare det til hende. God idé. Lad os hellere det. Men drenge, vent. Hvad nu hvis menneskene var døde af zombier? En kæmpe apokalypse, der har dræbt alle? Ja, Det er